In Genesis, Jesus Christ is the breath of life. In Exodus, he is the Passover lamb. In Leviticus, he's our high priest. In Numbers, he's the pillar of cloud by day and the pillar of fire by night. In Deuteronomy, he's the prophet like unto Moses. In Joshua, he's the captain of our salvation. In Judges, he's our judge and lawgiver. In Ruth, he is our kinsman redeemer. In 1 and 2 Samuel, he's our trusted prophet. In Kings and Chronicles, he's our reigning king. In Ezra and Nehemiah, he's the rebuilder of the broken down walls of human life. And in Esther, he is our Mordecai. In Job, he is our ever living redeemer. In Psalms, he is our shepherd. In Proverbs and Ecclesiastes, he is our wisdom. And in Song of Solomon, he is our loving bridegroom. In Isaiah, he's the Prince of Peace. In Jeremiah, he is the righteous branch. In Lamentations, he's the weeping prophet. In Ezekiel, he's the wonderful four-faced man. And in Daniel, he's the fourth man in life's fiery furnace. In Hosea, he's the faithful husband forever married to the backslider. In Joel, he's the baptizer of the Holy Ghost and fire. In Amos, he is our burden bearer. In Obadiah, he is mighty to save. In Jonah, he is our great foreign missionary. In Micah, he's the messenger of beautiful feet. In Nahum, he's our strength and shield. In Habakkuk, he's God's evangelist crying, "Revive thy works in the midst of the years." In Zephaniah, he is our savior. In Haggai, he is the restorer of God's lost heritage. In Zechariah, he is the fountain opened up in the house of David for sin and uncleanliness. And in Malachi, he is the stone of righteousness, rising with healing in his wings. In Matthew, Jesus Christ is the King of the Jews. In Mark, he's the servant. In Luke, he is the Son of Man, feeling what you feel. In John, he's the Son of God. In Acts, he's the Savior of the world. In Romans, he's the righteousness of God. In 1 Corinthians, he's the rock, the Father of Israel. In 2 Corinthians, he's the triumphal one, giving victory. In Galatians, he is your liberty. He set you free. In Ephesians, he is the head of the church. In Philippians, he is your joy. In Colossians, he is your completeness. In 1 and 2 Thessalonians, he is your hope. In 1 Timothy, he's your faith. In 2 Timothy, he's your stability. In Titus, he is truth. In Philemon, he's your benefactor. In Hebrews, he's the he's your perfection. In James, he's the power behind your faith. In 1 Peter, he's your example. In 2 Peter, he's your purity. In 1 John, he is your life. In 2 John, he's your pattern. In 3 John, he's your motivation. In Jude, he's the foundation of your faith. And in Revelation, he is your coming King. He is the first and the last, the beginning and the end. He's the keeper of creation and the creator of all. He's the architect of the universe and the manager of all times. He always was, he always is, and he always will be. Unmoved, unchanged, undefeated, and never undone. He was bruised and brought healing. He was pierced in his pain. He was persecuted and brought freedom. He was dead and brought life. He is risen and brings power. He reigns and brings peace. The world can't understand him. The armies can't defeat him. The schools can't explain him, and the leaders can't ignore him. Herod couldn't kill him. The Pharisees couldn't confuse him. The people couldn't hold him. Nero couldn't crush him. Hitler couldn't silence him. The New Age can't replace him. He is alive.
love, longevity, and more. He is goodness, kindness, gentleness, and God. He is holy, righteous, mighty, powerful, and pure. His ways are right, and his word is eternal. His will is unchanging, and his mind is on me. He is my redeemer. He is my savior. He is my guide. He is my peace. He is my joy. He is my comfort. He is my Lord, and he rules my life. Vi skulle have haft besøg af Dan den her weekend her, men desværre så var han forhindret på grund af sygdom. Og vi havde planlagt forinden, at vi ville ligesom tage hul på det og tale lidt om vision og tale lidt om ud fra det her. Og fra det tidspunkt, som ligesom meget vi ligesom besluttede at tage ja til det her kald i Skjern her, så var vi ligesom, der var nogle ting, som rørte sig i os i forhold til det her med, at der var nogle ting, som Gud han talte til os om. I forhold til det her med, jamen, hos Gud, der er der altid noget nok. Vi har sådan i vores kirkevækst set forskellige situationer, og vi har selv været involveret i de situationer, hvor man på en eller anden måde har fået diskvalificeret mennesker på grund af ting, som de har gjort, og fejltagelser osv., men hvor Gud han bare talte til os om det her med, at han ønsker at give mennesker en ny chance. Gud han fortryder aldrig sit kald over mennesker. Så det har været vores bevæggrund for at gå ind i sådan en opgave som den her, og sige, men det her vi oplever og skal få lov til at udleve, og også at mennesker skal få lov til at erfare, at der er en ny chance. Uanset hvad du har bedrevet, så det offer, som Jesus han har gjort, så slår det til. Nej, det slår ikke bare til. Han har direkte kvalificeret dig. Så det var sådan vores idé. Og så efterhånden, så fandt vi ud af, at det var moderne sådan at lave visioner og sådan nogle ting. Og vi sådan tænkte lidt, hvad ligger på vores hjerte, så, og hvad har Gud lagt på vores hjerte i forhold til det her med, hvad ser vi i forhold til det at se menighed, se mennesker vokse og gro og lykkes osv., og hvad drømme kommer til at ligge inde i os, når vi tænker på de her ting her. Når der står her med Jesus i centrum, og vi har tre overskrifter ind under, der forvandles mennesker, vokser menigheden, kommer Guds kraft i funktion, så jeg ved ikke, om man kan kalde det en vision. Det er måske mere et statement. Det kan godt være, det er sådan. Ja, vi er simple mennesker. Så det var sådan, at vi havde en oplevelse af, at det var sådan, det skulle forlyde. Og vi præsenterede det for vores lederskab sammen med Britta og Christian, og vi arbejder lidt sammen med de her ting her. Og det kom til at se sådan derud. For os personligt, så har det altid været det her med vores holdepunkt. Og det, vi altid vender tilbage til, det er det her forhold til Jesus. Hvad er det, Jesus har gjort for os? Og enhver vil jo sige, selvfølgelig, det er der jo ikke sådan noget ekstraordinært ved. Altså, hvis du er en kristen, så vil du jo nok sige, jamen, jeg ser altid hen til Jesus. Og nogen kunne jo synes, at man godt kunne have fundet på noget, der var mere originalt end det her. Jeg kan ikke finde noget, der er mere originalt, end det der med at have fokus på Jesus, hvad han har gjort. Og at det er det, som er vores udgangspunkt i alle ting. Det er det eneste, som vi ligesom forstår at holde fast i, først og sidst. Nu skal det ikke lyde som om, at vi har en glorie, der er så skinnende, så der ikke kan falde støv på den, uden det svider af. Altså, vi har også perioder, hvor vi glemmer at søge Gud i forhold til nogle ting, men det er altid der, vi vender tilbage til, og oplever, at han har hånd om os til hver en tid. Så da vi begyndte at formulere en vision og sætte ord på de drømme og så videre, så var det bare helt fuldstændig grundlæggende essentielt for os det der med at sige, men ud af det kan kun ske, hvis vi oplever at se Jesus i centrum. Det kan godt lyde som sådan et nyt politisk parti, det er det slet ikke, men og det kan godt være, at det er fordi, at vi ikke har bedre ord at bruge til det, men det er bare et udtryk for at sige, Jesus, han må være i fokus. Altid. Det, han er vores udgangspunkt.
på alle tænkelige måder. Både fordi vi ikke tror, at der er noget, der kan stå, hvis ikke det er bygget på klippen, og også fordi, skulle vi få lov til at se nogle af de ting, som vi drømmer om ske, aldrig ønsker vi at komme til at stå der, hvor vi selv er fristet til at tage æren for, hvad Gud han har gjort. Det er simpelthen en bevæggrund for, hvorfor ligesom at sige overskriften med Jesus Centrum. Og det kommer jeg til at operere i dag, og jeg vil også prøve at dykke lidt længere ned i det næste gang. Og så begynder vi så på de næste overskrifter, det har vi sådan forsøgt at dele ud af imellem os, nogle af os. Når vi siger det her med Jesus Centrum, så kan man godt sige, at vi kender Jesus, men alligevel så har jeg bare erfaret, og det kan være, det er mig, der er sådan, så oplever bare, at Jesus han viser mig nyt hele tiden, gang på gang. Han overrasker mig, han viser nye dybder af sig selv. Det kan være, det er noget, jeg et eller andet sted godt vidste lidt i forvejen, men på en eller anden måde, så formår han at oplyse det på en måde, hvor jeg bare ser, wow, Jesus, det er det, som du er. Hvad skal det betyde, og hvorfor? Den video, som vi så her fra starten af her, jeg er lidt efter nogle af de her, jeg har set nogle af de her videoer engang, men folk, de er sådan med, altså, rigtig hurtigt nævner, hvordan Jesus han ligesom bliver udtrykt i de forskellige bøger i Bibelen. Og jeg stødte på den her unge mand her. Jeg ved faktisk ikke, jeg lagde ikke mærke til, hvilken menighed det var fra, men en gut på 11 år, som har stået der og oplevet den her tekst her, men samtidig havde man en oplevelse af, at det også var virkeligt for ham. Men det er det her med at ligesom at prøve at få tingene sat lidt i et perspektiv, fordi vi forholder os til en Jesus ud fra en bog. Min, den er helt klassisk, indbunden i sort læder. Nogle, de har andre fancy ting på. Men det der med at have den der forståelse af, at Jesus han er udtrykt hele vejen igennem. Det er ham, der ønsker at blive peget hen imod. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, helt fra starten af, så ønsker Gud også at pege på ham, men det kommer vi nok lidt ind på lidt senere her. Og for at dykke ned i de her ting her, så kunne jeg rigtig godt tænke mig bare at snakke om det her med, hvor Jesus han siger om sig selv, at han er begyndelsen og enden, alfa og omega. Og sådan helt klassisk, så i hvert fald det, jeg har fundet frem til, så begrebet alfa og omega, det står umiddelbart, hvad jeg kan se, kun i åbenbaringsbogen. Men faktisk, hvis man dykker ned i Isaias bog, så står der ved et par lejligheder der, i kapitel 41, vers 4. Jeg ved ikke, om det er så meget sammenhæng, jeg lige vil have fat i, men det er det der med, hvor Gud han giver udtryk for, hvem han er. Der står, hvem står bagved og trækker i trådene? Og det er i forhold til ligesom at beskrive over for Israel. Det kan godt være, at tingene de ser ud som om, at I er besejret osv., men I vil ikke være blevet besejret af den her perserkonge, hvis ikke det var fordi, jeg har givet ham tilladelse osv. Der står sådan her, hvem trækker i trådene? Det gør jeg, Herren, jeg som kalder på mit folk fra generation til generation. Jeg var til stede ved begyndelsen, og jeg vil være der ved afslutningen. Og der står noget, hvis vi kommer om i kapitel 44, vers 6, så er det sådan, fra nord og syd, mine sønner skal komme fra fjerne lande, og mine døtre fra jordens ende. Alle de, som hører mig til, og som jeg har skabt. Nu læser jeg et helt forkert kapitel, det er derfor, det ikke giver mig nogen mening. Bulle tilbage. 44, vers 6, siger Esajas. Jeg er Herren, den almægtige, Israels konge og befrier. Jeg er den første og den sidste, den eneste Gud. Altså, igen det her udtryk for, at han har været der hele tiden. Johannes åbenbaring taler om det her med, at han er alfa og omega. Og har bare lyst til at dykke ned i kapitel 1, vers 8, som jeg tænker, mange kan kende. Står så, jeg er alfa og omega, siger Gud, Herren. Jeg er den almægtige, den som er, og som var, og som kommer.
Så ordet, det giver udtryk for både i det nye og det gamle testamente, at Jesus, eller Gud, er begyndelsen, men også enden. Og hvis vi lader mærke til det, der stod her i Johannes åbenbaring 1 fra vers 8, så står der her med, at jeg er den, som er, jeg er den, som var, men jeg er også den, som kommer. Og for mig, sådan bundeknold her, jeg har den her forståelse, at Gud han er fra starten af til slutningen, men han er også alt det ind imellem. Og det synes jeg, det er fuldstændig fantastisk at forestille sig, at han har forordnet det så genialt. Nu er jeg måske ikke sådan helt kvalificeret til at følge op på de her forskellige ting, på grund af, af forskellige ting og sager, men jeg har den fornøjelse af en gang imellem at dykke lidt ned i en oversættelse, der hedder Passion Translation, eller The Amplify for den sags skyld. Det er på grund af mit manglende kendskab til græsk og hebraisk, så de originale skrifter kan jeg ikke så godt dykke ned i. Så er det godt, at der er nogle andre, der har gjort det. Og der er sådan en, en forklaring til det her udtryk her i Johannes åbenbaring kapitel 1, vers 8, som jeg godt kunne tænke mig bare lige at videregive her. Græsk siger alfa og omega. Det siger vi sådan set også på dansk, kan man sige. Det er stavet lidt smule anderledes. Men altså begyndelsen og enden. Og alfa, det er det første bogstav i det græske alfabet, og omega er det sidste. Og den forklaring, som de, eller den udtalelse, de kommer med, er det her med, at Jesus bekræfter, at han har al viden, og han er summen af al sandhed. Ikke alene er han, altså første og sidste bogstav, men han er også alle de andre bogstaver. Sådan som jeg forstår den oversættelse her. Men han er ikke bare alle bogstaverne. Han er også alt, der er sammensætning. Det kan virke måske en lille smule forvirrende, men hvis jeg så skal prøve at oversætte det sådan med egne ord, så står der det her med, altså Jesus er begyndelsen og enden i alle ting. Han har det første ord, skulle have sagt, og har sagt, og han har det sidste ord, skulle have sagt, og har sagt. Han er alvidende, og uanset hvad for en sandhed du står overfor, eller situation du står overfor, så vil den sandhed, som Jesus står med og udtaler, det er sandheden. Det er summen af sandheden. Det kan godt være, det er for forenklet, men det er den, som tæller. Og endelig, det her med, at Jesus han er begyndelsen, og han er enden, og han er alt det indimellem. Hvis jeg skal helt sige det helt kort, Jesus styrer. Sådan helt kort og enkelt. Og det er jo nogle ting, som vi har hørt før, men nogle gange så er det rigtig sundt og godt og fornøjeligt og alt muligt at få den her oplevelse at dykke ned i nogle af de her ting en gang til, for ligesom at rigtig at mærke efter, hvem er Jesus? Hvilken størrelse er han? I Johannes kapitel 1 fra vers 1-5, der står nogle helt fantastiske ord, som jeg sætter stor pris på selv. Der står sådan her, Johannes evangelie kapitel 1 fra vers 1-5. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Ordet var til for begyndelsen sammen med Gud. Alt, hvad der er skabt, blev til ved det ord. Ordet havde livet i sig, og det liv blev menneskers lys. Lyset strålede midt i mørket, men mørket fik ikke bugt med det. Helt fuldstændig fantastiske ord, som på en stærk måde, synes jeg, med meget få ord beskriver, hvem Jesus er, hvad han står for. Og hvis vi sådan skulle prøve at skille det lidt ad, eller dykke lidt ned i det her, så jeg kan ikke lade være med, når jeg kører ned i det her med at få den her forståelse af, at han er langt mere end noget, som man kan sætte ind for af den ramme, som vi kalder tid. Især når man læser sådan noget som de vers her. Jesus, han må og skal være ud over det. Han er noget for sig, kan man sige. Jeg står med den her forståelse af, at han er langt mere, end jeg kan forstå. Men alligevel så kan jeg få den her fornemmelse af, at han indbyder mig til at lære om at kende
lære ham at kende fuldt ud. Men det tager lidt tid. Det er sådan været lidt min erfaring, fordi jeg synes hele tiden, jeg har fået lov til at opleve lidt nyt. Så det er jo fantastisk. Det her, det omtaler ham som værende til fra den her verden blev til. En, der var sammen med Gud, ansigt til ansigt. Han var her, da det hele det blev skabt, og han ligesom deltog i skabelsen. Faktisk så står der ikke bare, at han var der, eller han deltog. Der står det her med, at det hele blev til ved ham. Det er lidt svært måske egentlig rigtigt at forstå. Men det er det, som vi må på en eller anden måde forsøge at forholde os til. At Jesus han har været der hele tiden, og han har haft sin fingre helt nede i bolledejen. Han har været med til formningen og dannelsen af tingene og sådan noget. Så det er virkelig noget ekstraordinært, vi får lov til at være en del af. Alt fik liv ved ham. Ikke bare til at eksistere, men til ånd og til sjæl og til legeme. Hvad kan man sige, han har mere end bare, altså jeg kunne egentlig godt lide Emanuels udtryk, lave et spil og har bestemt nogle spilleregler, og så håber vi på, at det sælger godt i Bilka. Peter han kan gå ind lidt mere i dybden med de der ting, hvad sådan noget der det kan indebære, det der med at forsøge at sælge et spil. I alle henseender, så er Jesus, han er kilden til liv. Udover det bare at sige, det har jeg bare haft lyst til. Står det her med, at lyset strålede midt i mørket, men mørket fik ikke bugt med det. Og jeg kan ikke være med at vende tilbage til skabelsesberetningen. I nogle oversættelser står der altså skiftvis det her med, at der var mørke overalt. Noget oversættelse siger, at der var kaos, men så talte Gud ind i det. Og så blev det lys, og det blev liv. Og da han ligesom er færdig med projektet, så siger han, det er faktisk ret godt det her. Faktisk det er så godt. Det er vildt godt. Og det er jo det der, som vi må få lov til at tage ud af de her beretninger også. At ikke bare den dag i det der kaos der, men i alle kaoser, der har Jesus en sandhed at tale ind i og skabe liv. Uanset hvor umuligt de der forskellige ting de ser ud. Det, der virker til at være allermest håbløst og dødt, der kan lyset give sig til at skinne. Og der har lyset magt til at skinne, og uanset hvor mørkt det ser ud, så vil mørket aldrig kunne få det til at miste bare det mindste af sin kraft. Og nogle gange, så når vi læser i Guds ord, og vi tager fat i nogle af de her ting, for eksempel vores nadver og så videre, det er noget, som Jesus indstiftede for flere tusind år siden, ikke også, kan vi godt have den der fornemmelse af, jamen, har det sin kraft i dag? Det har det. Det har sin kraft i dag. Fuldstændig på med samme styrke, som dengang det blev indstiftet. Vi kan godt tænke os at få lov til at se det noget mere, men så lad os kalde på det, og be Gud om, at vi må få lov til at se de der ting der. Nu har vi sådan prøvet at beskrive en Gud, eller Jesus, som værende den store skaber, med det der, altså en almagts Gud, som har haft styr på, hvordan reglerne skulle sættes sammen, hvordan spillepladen skulle sættes op. Man kan godt synes, at han er så stor, at han kan virke utilnærmelig på et eller andet plan. Men jeg kunne godt tænke mig bare lige at læse en lille smule længere her i Johannes evangelie kapitel 1, og frem til vers 18, for måske at lukke endnu mere op for, hvad der foregår heroppe i de første fem vers. Jeg læser bare det fra forfra igen. Der står sådan her: I begyndelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Ordet var til fra begyndelsen sammen med Gud. Alt, hvad der er skabt, blev til ved det ord. Ordet havde livet i sig, og det liv blev menneskers lys. Lyset strålede midt i mørket, men mørket fik ikke bugt med det. Et menneske stod frem, sendt fra Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at pege på lyset, for at alle derigennem kunne komme til tro. Han var ikke selv lyset, men skulle aflægge vidnesbyrd om lyset. Det sande lys var på vej ind i verden,
Det bringer lys til et hvert menneske. Ordet kom til denne verden, en verden han selv havde skabt, men verden ville ikke kendes ved ham. Han kom til sit eget folk, men de tog ikke imod ham. Men dem, der tog imod ham, dem, der troede på ham, dem gav han ret til at kalde sig Guds børn. Er det ikke fantastisk? Dem gav han ret til at kalde Guds børn. Hvis bare at ville tage imod ham og tro på ham. De blev født på ny. Det er ikke en fysisk eller menneskelig fødsel, det er en guddommelig fødsel. Ordet blev menneske og slog sig ned iblandt os. Vi fik lov til at se hans herlighed, en herlighed, som den fuldkomne søn har fra sin far, fuld af nåde og sandhed. Og Johannes Døber vidnede om ham, og han råbte sit budskab ud. Det var ham, jeg mente, da jeg sagde, han som skal træde frem efter mig, er større end mig, for han var til, før jeg blev født. For vi har alle fået del i Guds søns herlighed, og vi har oplevet Guds nåde, som overgår alle tidligere udtryk for hans nåde. For Moses bragte os Toraen, men Jesus, den ventede Messias, bragte os den fuldkomne nåde og sandhed. Intet menneske har nogensinde set Gud, men den fuldkomne søn, som sidder ved faderens side, har vist os, hvem han er. Jeg synes, det her det lukker en lille smule op for, hvad det er for en Gud, vi tilbærer, hvad det er for en Jesus, som vi tror på, hvad hans hensigt var. Og når vi står der, har den der fornemmelse af en stor Gud, som kan virke utilnærmelig, som har skabt det hele, som er den, som vil stå for begyndelsen og for enden. Nogen de går har den der idé om, at jorden den kommer til at gå under ved, at der er nogen, der leger lidt for meget med nogle atomvåben. Jeg tror simpelthen ikke, at Gud han nedlader sig til det. Jeg tror, han afslutter det der selv. Det bliver ikke sådan en tilfældig ting ved en eller anden given lejlighed. Det kommer Gud til at styre helt selv. Det er så, hvad det er. Men Gud han bliver lige pludselig en personlig Gud, som interesserer sig for os hver især. Det sidste, jeg kunne have lyst til at pege på her, ud fra det her, det er fra Johannes kapitel 1 stadigvæk. En lille beretning, det står i vers 35-39, om nogle af Johannes' disciple, som godt kunne tænke sig at kende lidt mere til Jesus. Der står sådan her fra vers 35. Dagen efter stod Johannes der igen sammen med to af sine disciple. Da han så Jesus komme af gående, sagde han, se, det er Guds lam. Da de to disciple hørte det, fulgte de efter Jesus, og han lagde mærke til, at de fulgte efter ham. Så vendte han sig mod dem og sagde, hvad vil I, spurgte han. Mester, hvor bor du? Kom og se, svarede han. Så gik de med ham hen til det sted, hvor han boede. Klokken var cirka 10 om formiddagen, og de blev hos ham resten af dagen. Jeg har bare lyst til at sige, Gud han har tid nok. Han ønsker at engagere sig i hver enkelt menneskes liv. Han er ikke på nogen måde fjern. Han bekymrer sig om lige netop dig, den enkelte. Himlens og jordens skaber. Almagts Gud interesserer sig for lige nok til dig. Og han har tid nok. Der står om ham det her med, han giver udtryk for i Matteus evangelie kapitel 28, og sige, kom til mig, alle jer, som er træt og har byrder, og jeg vil give jer hvile. Det er også den Jesus, som vi kender. Så det der med at have udgangspunkt i, hvem Jesus er, det han står for, det er noget, der er værd at grave ned i. Fordi at det siger noget om, hvem han er. Han blev menneskenes lys. For mig så virker det logisk, det her med at have Jesus i centrum. Men jeg har også bare fundet ud af, at det er nødvendigt for mig at have ham i centrum. Mest alt fordi, at jeg ved, at jeg kan ikke klare mig selv uden. Jeg har fundet ud af, at han interesserer sig for alting. Jeg har involveret ham i stort set alt. For jeg var lille dreng af, i forhold til mit legetøj, om det var i stykker, mine kæledyr, og mit arbejde, min virksomhed, mit værktøj. Min bil, alt muligt. Og
Jeg synes gang på gang, at han på en eller anden måde har grebet ind. Han har vist sig trofast. Det er ham, som jeg bringer min tak til. Min sorg, mine bekymringer, min glæde, mit brok. Det er en rigtig god idé at smide brok af hos ham. Hvis vi skal tage David som eksempel, han ender altid ud i lovsang, eller en lovprisning. Gud, han har brede skuldre. Jeg deler min jubel der, min frustration, min sygdom, mit liv, min tro. Der er ingen grund til ikke at skulle have Jesus i centrum som udgangspunkt for alt det, som vi foretager os. Det var sådan en første del på det her med Jesus i centrum. Hvad tankerne har været omkring det. Peter, han kommer til at afslutte ham lidt. Jeg har bare lyst til lige at afslutte med at bede her for min del. Far i himlen, her lige takker dig her, fordi at du har skabt os her. Du har gjort det fuldstændig på din måde her. Tak her, at vi altid kan få lov til at se hen til dig her. Og vi kan aldrig nogensinde blive skuffet, fordi at du har stor omsorg for os her. Du ønsker ikke at afvise en eneste. Ja, det er ikke engang, fordi du ikke ønsker det her. Det, du har lovet os her, du ikke vil afvise en eneste her. Og uanset hvad vi kommer med her, så tager du imod os her med åbne arme her. Ja, du står endda her og banker på her, vores hjertes dør her, klar til at gå ind her. Og hvis vi vil åbne her, så vil du holde festmåltid med os her, eller i hvert fald måltid her. Du ser ikke på, hvor rydeligt det er i hjørnerne her, om der er skimmelsvamp eller andre ting her. Du ønsker bare at have fællesskab med os her. Det bare takker vi dig for, herre, i Jesu navn, herre. Tak for din godhed og din nåde imod os, herre. Herre, beder her om, at vi må få lov til, herre, selvom vi kender det her budskab, herre, lad det alligevel få lov til at trænge ned her i dybet af vores hjerter, herre. Lad det blive større, herre, og give den fred og den glæde, den sikkerhed af og fornemmelse af at stå på en klippe, herre, som ikke rokkes, herre, i Jesu navn, herre. Amen.